Tatarklubben har i dag handlet om primært shitstorms, men heldigvis så er der også den blidere af slagsen, kaldet candystorms eller lovestorms. Og jeg står her sammen med Anders Storgård, som er head of social i forsikringsselskabet Tryg, som netop har været ude for en såkaldt candystorm. Og Anders, vil du ikke fortælle os lidt, hvad var det, I var ude for helt præcist? Jo, men vi fik en i første omgang en privat besked på vores Facebook-side fra en af vores kunder, som havde været ude at rejse i Thailand. De havde haft en god ferie og skulle så ud at dykke og kom for hurtigt op af vandet og blev indlagt på hospitalet. Så kontaktede de jo vores alarmcentral og fik en rigtig, rigtig god behandling. Og de nåede at komme hjem til et bryllup, som de egentlig troede, at de ikke kunne nå. Så de var bare glade for den betjening, de havde fået også, og den ville de gerne dele. Og det gjorde de så i første omgang i en personlig besked på vores Facebook-side. Men heldigvis så tog vores kundeservice-medarbejder den oppefra og ned og spurgte, om han ikke havde lyst til at dele det på vores Facebook-side. Han havde selv sagt i den personlige besked, at vi gerne må bruge det til marketing. Den oplagte, det er jo, at han sådan set selv deler det offentligt. Ja, og det fik I så en stor mængde både likes og kommentarer og efterfølgende ros for. Og det spredte sig jo mange forskellige steder. Du nævnte i dit indlæg, at der, man kan rent faktisk risikere ligesom at stoppe dansen for tidligt, eller sætte en stopper for festen, hvis man kommer til at sige tak for tidligt. Hvorfor det? Ja, det er ikke noget, jeg har direkte bevæg for vi ved jo ikke, hvad der sker, hvis vi gør det. Men i hvert fald så kan vi se nogle gange, at hvis vi skynder os ud som virksomhed og så siger tak for det, så alle andre, der kigger med, tænker, at det var så det. Det, der skete i det her tilfælde, var, at vi holdt os tilbage, fordi vi kunne se, at der var rigtig mange andre, som synes, at nu vil de gerne fortælle om, hvorfor de synes godt om Tryg, og kom med deres historie om, hvordan en, som skrev, at hun havde var med VR i udlandet også, og hvordan vi var med hele vejen på telefonen og sørgede for, at det var en god oplevelse alligevel. Så der var folk, der begyndte at dele deres egne gode historier om, hvordan det var at være kunde hos os. Og det lod vi køre, og noget af det, der foregår, som jeg tror, at kunder og dem, der vælger at gå i dialog, ikke er klar over, er, at det jo ligger inde på vores Facebook-side. De tænker jo nok primært, at jeg er i dialog med min ven, som jeg har set skrive om det her. Jeg har selv haft en lignende oplevelse. Jeg går i dialog i det her community, og det er i virkeligheden det, der er det stærkeste. Hvis vi så som brand går ind og siger, og som forsikringsselskab går ind og siger tak for det, så bliver de jo gjort opmærksom på, at vi synes, at det er et forhold mellem os og den kunde. Og det er jo, ikke det, det er jo sådan set ikke det, der er formålet her. Formålet er jo, at der er nogen, der gerne vil fortælle om deres gode historie. De vil gerne sprede et godt budskab. Det skal vi jo give dem lov til. Så vi ventede i flere dage, før vi så gik ind og sagde tak offentligt. Vi var jo i dialog med kunden inde bagved på personlig besked niveau. Så der havde vi en fin dialog igennem forløbet faktisk. Og så ventede vi med den offentlige tak for det, tak for de fine ord. Når ligefrem er kunderne, de står i kø for at give en likes og ros og fortælle gode historier, så må man jo også blive lidt stolt, men der er vel også en risiko for, at man bliver selvfed. Så hvordan holder man sig selv tilbage? Hvordan undgår man at blive selvfed i sådan en situation, når man får en love storm? Jamen, jeg tror faktisk, at man skal spørge sig selv, ikke what would Google do, men what would a human do, fordi man kan godt føle sig lidt fremmedgjort som selskab måske, når der er mennesker, der taler til andre mennesker på et medie, som sådan set er mellemmenneskeligt. Men hvis man tænker på, jamen, hvordan vil man egentlig reagere som menneske på det her, så tror jeg, at man kommer udenom den fare. Vi havde en anden situation, hvor vi kunne se på Facebook, på et andet sted end på vores egen profil, at der var en kunde, som havde en rigtig, rigtig god oplevelse med os, som de fortalte om, og de havde fortalt det direkte til vores alarmcentral. Så vi var i dialog den vej rundt. Så spurgte vi kunden, må vi få lov til at dele det her på vores væg? Og der er det jo så svært, hvordan gør vi det, uden at være selvfed? Og det vi valgte at gøre, det var simpelthen at sige som mennesker, lagde det på en fredag og sagde, vil I vide, hvad der rammer os lige hjertet her i Tryg, så er det kundeoplevelser som den her. Og så delte vi den, fordi det gjorde det. Alle dem, som jeg har talt med i Tryg, som har læst den her, har haft klump i halsen. Så det er no bullshit. Det er ægte.